Faktisk ved at være 9 nu, så jeg tænker egentlig, at vi så spot går i gang, så må folk komme på, hvis folk er forsinket. Ja, goddag. Mit navn det er Mads Bosen, og jeg er salgschef i Testhuset. Jeg vil lige sætte scenen for mødet i dag, og så vil Maja, vores underviser, gennemgå, kan man sige, indholdet. Lige lidt praktisk information til at starte med. Vi optager webinaret, og den får I selvfølgelig bagefter. Og vi sender også PowerPointen ud i en mail, så I har den. Men I kan selvfølgelig godt tage noter undervejs, så I må også rigtig gerne stille alle de spørgsmål, I har. Man kan sige, at accept-test er jo ikke noget, kan man sige, et nyt emne, men det er alligevel et emne, som vi i Testhuset ser, at der er mange, der har udfordring med af forskellige årsager. Og det er nogle af de udfordringer, vi selvfølgelig vil snakke om i dag. Vi prøver ligesom at komme rundt om emnet så meget vi kan. Vi har kun lige en time, og det er jo selvfølgelig imellem, at det heller ikke skal være helt overfladisk. Vi skal også have nogle konkrete ting med, eller I skal have nogle konkrete ting med i dag. Så ja, den balance prøver vi ligesom at finde bedst muligt. Og ellers så vil jeg bare sige, ja, stil alle de spørgsmål, I har undervejs, så tager vi dem løbende. Og når der er gået en time, så cutter vi af. Så er det det. Skal vi sige, det er det? Maja, velkommen. Vil du ikke tage den herfra? Jo, lad mig gøre det. Og allerførst så vil jeg bare lige sige, kan du se min slide? Sådan, så vi er sikre på, at det er godt. Så det er i hvert fald på plads. Jamen, mange tak, Mads. Og jeg vil også sige velkommen til alle jer, der er med her. Det er fuldstændig fantastisk at se så mange mennesker. Og det er fedt, at der er så stor interesse for emnet. Det er jo et bredt emne. Der er rigtig mange forskellige ting, man kunne snakke om. Jeg har valgt at fokusere på 3 typiske udfordringer, som jeg i hvert fald også har set som testmanager, og som faktisk også vores kursus dykker ned i. Så I får også lidt sneak peek på vores kursusslide, men jeg prøver også at involvere jer lidt undervejs, så vi får ligesom en lidt bredere snak måske, og en bredere vidensdeling på tværs. Og som Mads sagde, ja, endelig bare stil en masse spørgsmål. Men lad os gå til slidene. Så hvad er målet, når webinaret er færdigt? Jamen, når webinaret er slut, så har I hvert fald kendskab til 3 typiske udfordringer. Det betyder, at I kender vigtigheden af gode krav som fundament for accept-testen. I ved, hvordan man tidligt skaber en forventningsafstemning omkring releasen. Og så kender I vigtigheden af godt samarbejde i accept-testen. Men lad os lige starte med, hvad er egentlig accept-test? Accept-test er et testniveau, der fokuserer på at afgøre, om systemet kan accepteres. Altså, vi skal også give en status omkring readiness for produktion. Altså, er vi klar til at gå i produktion i forhold til de testresultater, som vi har opnået i forbindelse med testen. Så hvad er nogle af målsætningerne, hvis vi lige bryder det lidt ned omkring accept-test? Så er det først og fremmest at opnå tillid til kvaliteten af systemet, sådan så man kender til de krav, man har stillet inden for kvalitet, at der også er transparens rent faktisk i det, når man laver sin testrapportering. Vi skal validere systemet, det lever op til forventningerne og komplet. Det vil sige, det understøtter den måde, at brugerne arbejder på. Og så selvfølgelig skal vi også være sikre på, at systemet lever op til kravene, altså verificeringen, og det er selvfølgelig både i forhold til de funktionelle krav og de ikke-funktionelle krav. Men inden jeg dykker ned i de her 3 typiske udfordringer, som jeg har taget med i dag, så kunne jeg godt tænke mig, at vi allerede nu prøver lige, hvis I tænker over, hvad er jeres typiske udfordringer inden for accept-test, og bare tænk helt bredt, sådan så vi måske lige kan få et indblik i, hvad sidder I med derude. Så
hvis I vil dele i chatten, det kan bare være et ord, et par ord, hvad er det for nogle typiske udfordringer, som I sidder med? Og så spørger Mads, virker chatten? Yes, siger folk. Og Mads, hvis du måske kunne læse... Ja, jeg skal nok prøve at ligesom at læse op, udover, ja, det virker fint. Der bliver nævnt uklare eller manglende krav. Manglende krav. Yes. Ustabile testbaser. Yes. Ikke testbare krav. Så bliver der nævnt tid. Ja. Nu tager jeg bare dem, der er nye. Manglende info. Ja. Det kan tage meget lang tid at komme igennem de forskellige test med de forskellige brugertyper. Ja. Manglende test gennemførelse. Rettelse efter commit stop. Hvem har ansvaret? Spørgsmålstegn. Ja. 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 Så kan man sige manglende tid eller manglende ressourcer, altså utilstrækkelige testbrugere. Om det så er ment utilstrækkeligt i forhold til kompetencer eller kan man sige tid eller sådan. Det er jo forskellig forståelse af, hvad kravet er. Yes. Manglende deltagelse for accepttester, det er også ressourcer. Manglende eller uklare arbejdsgange. Hvornår og hvordan skal accepttest foregå i mange små leverancer? Der opstår nye forhold, som ikke var med i kravet. Ja. Manglende commitment for forretningen. Manglende involvering for IT/udvikler. Og så ud fra popcorn-metoden, så begynder det at gå lidt langsomt nu. Testmiljø er ikke klar. Ja, jeg tror, det er det, vi kom rundt om her. Det er super god input. Ja, det er super god input. Tusind tak for at dele. Det er også meget rart, at I lige hører fra hinanden, også når man sidder med nogle udfordringer, at man kan se, at andre sidder faktisk i de samme udfordringer. Og jeg tør da også godt sige, at vi to kan nikke genkende til Mads, og også nogle af de her ting, der er blevet skrevet her på den brede bane. Nogle af dem kommer jeg også ind i forhold til udfordringerne, og hvis jeg har kommentarer eller noget undervejs, så må I meget gerne selvfølgelig være med i en dialog i forhold til chatten. Men ellers tusind tak for at dele. Jeg vil lige sige en ting, inden jeg går videre, det er nogle af de her ting, som kommer op, og som I har skrevet, for eksempel også uklare krav, tid, manglende info, hvem har ansvaret, nye ting, der bare kommer med ind, testmiljø ikke klart osv. Det er også rigtig meget i forhold til planlægningen, at vi rent faktisk alle sammen forstår, hvad det er, accepttesten går ud på, hvem er det, der har ansvaret, hvad har man behov for, hvad er rent faktisk forudsætningerne for, at vi kan få en god accepttest hele vejen fra start til slut, og at vi ikke ender i den her situation, som man har set en del gange, at til sidst, så er det ikke, hvad vi ligesom havde forventet, og så er det, vi bliver forsinket, eller må gå i luften med en dårlig kvalitet. Så jeg kunne også snakke en hel masse omkring planlægning og så videre, men ja, nu har jeg altså valgt 3 andre ting. Godt. Så 3 typiske udfordringer. Mangelfulde krav, / user stories. Den kan jeg se, den var der rigtig mange, der kunne genkende til. Og jeg vil sige, at I må selv putte jeres egen kontekst ned i det, jeg siger. Og med kontekst, så mener jeg, sidder man i et større, for eksempel vandfaldslignende projekt, sidder man måske i noget hybrid, sidder man i et agilt team osv., jamen det skulle gerne være, at I ligesom kan sætte det ned i den måde, I arbejder på, og ligesom er det i forhold til det. Det er også derfor, at nogle gange står der krav / user stories. For de mere traditionelle projekter, jamen vi er over i mere sådan, tekstuelle krav, og hvis vi snakker agil, så er vi mere over i user stories. Men helt generelt manglende krav og user stories, jamen så kan man jo spørge sig selv, om man kan blive bekymret om,
jamen ved forretningen så overhovedet, hvad det er, de har behov for, hvis det er, at vi ikke har det, og kan få det dokumenteret. Og hvad sker der så? Jamen, så sker der det, at alle dem, der arbejder på baggrund af de her krav og user stories, jamen, der er man nødt til at lave antagelser. Man forstår det altså så godt man kan, og det er jo ligegyldigt, om man går videre med design, om man skal i gang med at lave sine test cases, dem, der skal kode systemet, og det er jo der, at det kan blive bekymrende, hvis man laver antagelser, fordi er det så rent faktisk, at vi rammer det, som kravstillerne og forretningen havde forventet. Uklare forventninger til releasen, altså hvis vi ikke rigtig ved, hvad er det, vi skal levere for rent faktisk at få en godkendelse. Jamen rammer vi så igen måske behovet og kravene, og må vi får en godkendelse. Altså, vi kan ikke være helt sikre, vi kan ikke styre fuldstændig op imod en klar forventningsafstemning, hvis vi har uklare forventninger til releasen. Siloarbejde, det kan også være en udfordring. Altså, at vi hver især laver vores aktiviteter, vores ting, og så ligesom afleverer det, så nogle andre kan tage over og arbejde videre på dem, uden at vi snakker sammen. Så hvad er der et udfordring i det? Jamen det er, at vi får ikke udnyttet hinandens kompetencer, og altså dermed skaber en højere kvalitet i de arbejdsprodukter, vi laver undervejs. Og rigtig vigtigt også, vi får ikke opnået denne her fælles forståelse, hvad der skal leveres. Hvad er det rent faktisk, vi skal levere? At vi har den der gode forståelse helt fra starten. Så jeg vil bare supplere, altså man kan sige, mange af de steder, mange af de kunder, vi er ude hos testhuset og på tværs, altså det er nede til, at der, altså så kommer vi ind, og vi får, hey, I skal hjælpe med en accept-test og så videre, og det er lidt tilbage til, hvad er det for nogle krav, vi skal teste ud fra? Om det er der ikke. Okay. Altså, det helt basale ting mangler, som jo står på side 1. Men det er virkelig vitterligt det, der er udfordringen mange gange. Det er, at man ikke har fået beskrevet det, man får ikke involveret forretningen overhovedet. Så er det sådan, så kommer man meget op i, hvordan man lige får noteret kravene, men man har slet ikke overvejet det. Man har slet ikke haft dialog. Og det er der selvfølgelig også nogle forklaringer på, at forretningen har travlt og så videre. Men det gør det svært. Ja, og tak for at dele det. Og ja, fordi det er hele fundamentet. Og det er også en ting, som jeg kan ligesom spænde videre på den. Når vi snakker også om planlægning af en accept-test, så er det jo også vigtigt at kigge på, hvad er det for nogle ressourcer, vi har brug for, og hvad er det for nogle kompetencer, de skal have. Fordi en ting er, at nogle gange så vil det være, jamen så kan vi ikke få rigtig forretningen involveret ordentligt. Og nogle gange så kan det også være, at forretningen får at vide, nu skal I bare lige skrive nogle krav, eller nogle user stories, så husk lige nogle gode accept-kriterier osv. Men hvis man ikke har kompetencen til at skrive det, så skal det jo være en del af planlægningen, at man siger, okay, hvis personer, der er med i teamet eller projektet, ikke har kompetencerne, hvordan mitigerer vi så den situation? Altså har vi nogen udefra, der kan hjælpe os? Har vi nogen i organisationen, der har viden? Det er rigtig, rigtig vigtigt, og det er jo en del af planlægningen af hele accept-testen, at vi er sikre på, at det, der skal gøres, det har folk faktisk også kompetencerne til. For ellers så sker der ikke så meget, og så er det også nærmest en umulig situation, fordi nemt er det heller ikke at skrive krav. Det vil jeg sige. Hvordan kan vi så arbejde med de her udfordringer? Udfordring nummer 1, manglende krav, /user stories. Jamen, hvis vi får at vide fra forretningen, for eksempel i denne her situation, I need a clip, men det er for overordnet. Det er i hvert fald også det, jeg nogle gange hører, det er, jamen vi har alt for overordnet krav, vi forstår ikke rigtig, hvad det er. Og så igen, så må vi jo antage. Så hvis de er for højtravne,
jamen så gør vi jo det, at når der bliver sagt noget, så lægger vi vores egne antagelser, vores egen forståelse omkring kravet, og så er det, vi lige pludselig måske bevæger os væk fra, hvad var det oprindeligt, forretningen ville gerne have, og hvis vi ikke ved det, så kan vi heller ikke skabe den forandring og den værdi til forretningen. Så handler det jo om, igen, mangelfulde krav, user stories, altså hvis kravene for forretningen ligesom peger i den ene retning, men vi ved ikke rigtigt, at de måske peger derhen, fordi vi har antaget noget. Det betyder jo så også, at accept-testen, accept-test-casen, hele den forberedelse, den peger måske i en forkert retning eller i en anden retning. Så måske ender vi op med nogle testcases, der ikke er gode nok og ikke rammer det, som kravene rent faktisk skal udtrykke. Og nogle gange så er det, at hvis vi så får nogle slutbrugere for eksempel på til sidst, eller forretningen til sidst i accept-testen, til at hjælpe os med at teste, jamen så står vi pludselig i en situation, hvor at det kan være, at vi skal lave en masse rework, fordi at det passer jo ikke ned i det, man havde forventet, eller den måde, man arbejder på. Hvordan er det, systemet rent faktisk skal understøtte vores arbejdsgange? Og jeg ved, der var også nogen, der skrev det her med uklare og ikke dokumenterede arbejdsgange. Og det er jo en anden ting, der er rigtig, rigtig rart at have i sin accept-test til at støtte kravene. Det er rent faktisk, at vi får modelleret de her forretningsprocesser, så vi rent faktisk kan se arbejdsgangene og kan tage dem med ind i også forståelsen og også hele vores testdesign. Så for meget rework til sidst, det ved vi jo alle sammen, så kan omkostningerne springe fuldstændig i luften, og så er det bliver dyrt. Og nogle gange er det også derfor, vi ser, at vi bliver forsinket, fordi kvaliteten er simpelthen for dårligt, eller forretningen vil ikke godkende, og så er det, at vi ender i den situation. Det kan også være, at vi ender i den situation, at vi går i luften alligevel, men det har jo en kæmpe konsekvens, hvis vi har masser af fejl derude i produktionen, eller vi oplever irritation, noget der ikke virker, man kan ikke finde rundt osv., fordi vi netop ikke fra starten vidste, hvad var egentlig fundamentet, vi skulle bygge ud fra. Og det er jo selvfølgelig de situationer, som vi ikke vil ende i, fordi de kan koste meget dyrt, alt efter hvad det er for nogle systemer, vi selvfølgelig sidder med. Altså hvor kritiske er de, hvor mange brugere har vi på osv. Kan det være, at nogle brugere forlader os, tager en konkurrent i stedet for, fordi der er simpelthen for mange problemer i applikationen. Man har mistet tilliden, man tør ikke at anvende det. Så det er vigtigt, at man arbejder tæt sammen omkring at sikre, at kravene er klare og forstået af alle interessenter. Og nu har jeg skrevet, jeg bruger rigtig meget business analyst her, men I kan også lægge jeres egne roller ned i. Det kan være, at I har en business analyst, hvor business analyst det er jo også meget taget for accept-test-standarden, hvor man siger, jamen en business analyst har kompetencerne til at forstå forretningen, vide hvad der skal til for at give forretningen værdi, men kan også omsætte det til krav, acceptkriterier og aligne hele organisationen. Det er derfor, at den her rolle er rigtig vigtig. Mange steder har de en business analyst, men ellers må I putte, det kunne også være en PO, der kunne stå i den her rolle, der kunne også stå forretningsrepræsentant for eksempel. Det kan I også putte ned i den her rolle. Men det er så vigtigt, at der er det her samarbejde, sådan så at man sikrer netop, at kravene er klare og forstået af alle interessenter. Og man kunne jo også bruge nogle metrikker, nogle metoder og teknikker, det var det, jeg ville sige. Det kunne for eksempel være smart kriterier i forhold til at sikre, at kravene er i en god kvalitet. Det kunne være, hvis man arbejder med user stories, jamen så kunne det være invest-kriterierne, der også sikrer som en checkliste nogle kriterier, at vi har en god kvalitet, at vi har tænkt os om i forhold til den måde, vi har beskrevet vores user stories i. Og så selvfølgelig reviews, altså mere eller mindre formelle
køre review på kravene for at være helt sikker på, at de er klare og forstået. Der ikke er noget inkonsistens. Der ikke er noget, der mangler. Fordi så ved vi, så har det en kæmpe omkostning i den anden ende. Og også fordi, at krav og user stories, som Mads også sagde, det er jo hele fundamentet rent faktisk, for at kunne bygge et godt testdesign op i forhold til accept-testen. Og også til både at give undervejs en rapportering om, hvordan og hvorledes går det med kvaliteten, men jo også fordi det er vigtig beslutningsstøtte til sidst, til at kunne sige, okay, vi har fakta på, hvordan kvaliteten ser ud. Kan vi gå i luften, ja eller nej? Så det gør også beslutningskompetencen nemmere. Der er også mange steder, hvor det er T-profiler, ikke? Altså, hvor man ikke har decideret en business analyst og en tester, men det er den samme person, der skal lave det. Det er jo igen der, hvor vi kommer ind og siger, at vi skal teste. Jamen, det er fint, men hvad er kravene? Jamen, det er ikke. Hvem skal lave det? Og kan det være, at der ikke er en business analyst, og så må man jo ud fra de krav, eller nogle gange er det jo helt nede på, det er bare en one-liner på, hvad der skal laves. Og så må man jo starte der med at lave accept-kriterierne og beskrive kravene som tester. Ja, tusind tak, Mads. Og det kan det jo sagtens være, det var også derfor, det var vigtigt for mig ligesom at sige business analyst. Jamen, der kan godt være andre, der varetager rollen. Man skal bare helst også gøre sig klart fra starten, hvem er det, der skal have de kompetencer, der skal til for netop at være sikker på, at vi har klare og forståelige krav, testbare krav. Udfordring nummer 2. Uklare forventninger til releasen. Ja, det kunne jeg godt have taget med over i manglende krav, mangelfulde krav, fordi accept-kriterier, det er jo en del af kravene. Man skal ikke se dem, kan jeg i hvert fald sige, man skal ikke se dem som 2 forskellige ting. Accept-kriterier er en integreret del af kravene. Så en vigtig del af kravledning er også at få defineret de her accept-kriterier. Og igen, alt efter hvordan man arbejder, så er det også rigtig godt, at vi både har testeren, vi har forretningen, og vi har udviklerne med inden og snakke om de her og få defineret de her accept-kriterier. Igen, fordi tidligt kan vi opnå en forståelse for, hvad acceptable, eller hvad er acceptabelt. Altså, hvad er det, der skal til, før at man siger, yes, vi har opnået den værdi, vi har fået den løsning, som vi gerne vil have, som var vigtig for vores forretning. Og dermed også, hvis det er opnået, og det står klart i accept-kriterierne, jamen så kan man også forvente, at der kommer en godkendelse. Så det er vigtigt, at alle har ligesom en forståelse. Vi har det både fra et forretningsperspektiv, testerperspektiv og et udviklerperspektiv helt fra starten af projektet. Så igen, accept-kriterier, bare lige for at sige det, uanset hvordan og hvorledes hvad for en udviklingsmetode vi bruger, så er accept-kriterierne en del af kravene. Hvis vi kigger til venstre, så kan I se, at der er et lille symbol, der skulle gerne symbolisere V-modellen. Altså vi er mere over i den traditionelle måde at køre projekter på, hvor vi har måske mere tekstuelle krav. Jamen der skal accept-kriterier, de skal være en del af kravbeskrivelsen. Vi skal kunne se der, okay, hvad er det, der skal være på plads, for at vi kan sige, nu er kravet opfyldt. Så bliver det lidt nemmere, hvis vi vender blikket mod højre og kigger på et lille symbol, der symboliserer mere den agile metode. Fordi at når man bruger en standard for user story, jamen så ligger det helt præcist inde i standarden, at man også skal definere sine accept-kriterier. Så her bliver det nemmere, og jeg hører i hvert fald også flere, der er det en helt naturlig del at arbejde med. Måske ikke, at man
Nogle gange har man få, nogle gange har man nogle flere, alt efter også, hvor lang tid man har arbejdet med det, og man lige er gået over det til det agile, eller man har arbejdet med det et stykke tid. Men uanset hvad, husk det også, hvis I kører mere traditionelle projekter og har mere tekstuelle krav. Acceptkriterier, de skal være målbare. Det nytter ikke noget, at det er det her med alt for overordnet, at vi ikke ved, at vi skal kunne sige ja eller nej til det, fordi de bliver jo spejlet over i testcases. Så vi skal ligesom sige, når vi får det her resultat, er det så passed eller failed? Altså er det testet OK eller ikke OK? Og det er jo det, at de hjælper med acceptkriterierne, hvis de er målbare. De bestemmer, hvad der skal testes, ikke hvordan der skal testes. Altså de indeholder ikke de her detaljerede testcases osv. De skal udstikke retning om, hvad er det, der skal være opfyldt, hvad er det, der netop skal testes. Og de skal tage hensyn til selvfølgelig både funktionelle krav og ikke-funktionelle krav, og positive scenarier og negative scenarier. Altså hvad er det, det skal opfylde, og også med de negative. Hvor er det i hvert fald, at det er vigtigt, at systemet ikke tillader en specifik handling eller et specifikt input. Her er det i hvert fald vigtigt, at det bliver blokeret, fordi ellers ville det have nogle kæmpe konsekvenser. Og igen, at det skulle meget gerne være et samarbejde, meget gerne udvikler, forretning og testeren, der samarbejder om de her ting. Også fordi man kan få så meget i dialogen, noget man ikke havde tænkt på, som til gode ser, at vi rent faktisk får de bedste acceptkriterier. Jeg vil lige supplere, og det kan godt være, at du tager det lidt under siloarbejde, men en af de udfordringer er jo, at man kan sige, det var også noget af det, der blev nævnt, det er jo lidt det der med, at forretningen ikke er tilgængelig. Altså, de ikke har kompetencerne. Altså man kan sige, nu har vi en business analyst. Hvis der ikke er en business analyst, altså nogle gange, så er der jo måske bare udviklere og tester, måske lidt en PO'er, men også som også er laver andre ting, kan man sige, end er ude og decideret at snakke med forretningen. De repræsenterer forretningen, men de snakker jo ikke nødvendigvis med slutbrugerne. Og så er det jo lidt det der med, jamen, okay, så skal man have forretningen til at skrive acceptkriterier. Det kan de ikke finde ud af. Okay, hvem skal så lave testcasene? Er det forretningen, eller eller hvem er det? Og kan de i øvrigt, nogle gange har man jo så professionelle tester, andre gange har man heller ikke professionelle tester. Og så skal man jo have dem til at lave testcases. De kan hverken finde ud af at skrive testcases, eller bruge designteknikker. Så den dækning, man egentlig får af testcasene, er jo også enormt dårlig kvalitet. Har du nogle bud? Jeg har et bud, som er lidt anderledes, men hvad gør man ved det? Altså i forhold til, at de ikke har kompetencerne? Ja, altså sådan, hvad er dine erfaringer? Altså... Ja, altså jeg vil sige, det vil altid være bedst, hvis man er med helt fra starten, ikke? Fordi der er det jo en del af planlægningen, at man kortlægger, hvad for nogle interessenter har man inde, og hvad for nogle skillsets har de. Og der vil jeg jo så gå ind og planlægge og sige, her skal jeg have noget, for eksempel noget træning ind. Jeg ved selv, at jeg har været ude et sted, der planlagde vi det rent faktisk, hvor vi sagde, jamen nu sidder jeg med dem i starten hver onsdag, så sad vi simpelthen og fik træning på, sådan så vidste de, okay, vi tager en dag ud, det kan vi godt, og så er det klart, når vi kom til eksekveringen, så var det selvfølgelig flere dage, men så havde vi ro til at få bygget kompetencen op. Så det er selvfølgelig det vigtigste. Hvis vi at man kommer ind og siger, nu skal I bare lave det, og man ikke ligesom har fået det estimeret ind, jamen så er der ikke andet at gøre for, end så må vi finde nogen, der har kompetencen, og mange gange er det jo testeren, som går ind og tager den rolle, eller testmanageren for den sags skyld. Jeg kan jo så lige fortælle en historie om en af vores kunder, som havde den problemstilling der. Ja. Og der er ikke nogen tester, og der er heller ikke, og forretningen har ikke tid. Altså vi har nogle krav, der er lavet lidt acceptkriterier, det
Det har man fået faciliteret, men nu skal vi lave testmateriale på baggrund af det. Og der er simpelthen ikke ressourcer til det. Så der har vi været inde og lave en med AI, og få AI til at generere en masse testmateriale. Yes. Det er jo sådan, altså, det er i hvert fald noget, som vi jo i fremtiden måske skal kigge ind i nogle andre løsninger. Ja. Og så se, måske kan man få hjælp til at, det er ikke sikkert, det mindsker, at man skal nok stadigvæk have nogen indover til at kigge på, er det korrekt, sådan testdesignmæssigt og kvalitetssikre det, men det er jo en automatisering, en effektivisering af det. Så det bliver i hvert fald spændende at se, hvor langt man kan gå med den del. Og bruge sådan noget. Og det ved jeg da også for nogle af vores kursuskunder melder rent faktisk tilbage, at de har opnået en kæmpe tidsbesparelse ved at begynde at bruge AI til at generere test cases. Så det begynder allerede. Det man selvfølgelig skal være opmærksom på, det er, hvad er det, man lægger ud af information. Det skal jo selvfølgelig være sikkert, der hvor man bruger af sine AI-værktøjer. Og hvad er det, man putter ind for at få sine test cases? Fordi hvis man har mangelfulde krav, så er det måske svært at rent faktisk få noget godt ud af det. Men helt klart, det er derhen, at vi også bevæger os. Og så som du siger, så er det vigtigt, at man laver kvalitetssikringen på resultatet, så man ved, om man har dækningen. Men det ville jo også være en kæmpe tidsbesparelse, hvis den så havde spyttet alle testcasene ud. Ja, fedt. Det er også bare for at se, at man i hvert fald måske kan se det lidt anderledes. Jeg tror stadigvæk, man skal have det fundamentale på plads. Altså man er jo nødt til at have nogen indover og så sige, er det her, du vil have? Altså forventningsafstemme på krav og alle de her ting. Men måske kan arbejdsbyrden blive mindre. Ja. Det kan jo godt være, at man så kan få et godt resultat af det. Ja, helt sikkert. Fordi det kan jo være nogle af, nu kalder jeg det basistestcasene, men den viden, man så har, som nødvendigvis, at der sker i dialogen og arbejdet også omkring nogle af testcasene, at så bruger man energien til det og ressourcerne til det, og sige, hvad var det, der manglede? Hvad var det, vi ikke havde skrevet ned i kravene? Hvordan er det, vi arbejder? Og så videre. Ja, men enig. Helt klart, man skal tænke ind i. Godt indspark. Yes. Så går jeg videre til udfordring nummer 3, siloarbejde. Og det er også fordi nogle gange, hvis vi laver det her siloarbejde, måske gør vi det, fordi sådan har vi altid gjort, men at man skal forstå, at vi påvirker hinandens arbejde, og det kan vi gøre i en negativ eller en positiv retning. Så et samarbejde vil altid være bedst for at ligesom sikre, hvad har man brug for også, når det er, at det arbejdsprodukt skal gå videre i udviklingsprocessen. Så hvis vi kigger her på, hvad er det egentlig en business analyst eller forretningen har ansvarlig for, hvad er det nogle af de ting, der ligger i forretningsanalytikerprocessen, og hvad er det, der ligger over i testprocessen, jamen så er der et meget tæt samarbejde her. Business Analyst, vi har det her kravhåndtering, Requirements Engineering, hvor der er ansvaret for at ligge og få lavet krav, inklusiv accept-kriterier. Og det arbejde bruges jo som testgrundlag over hos testeren. Og det er jo der, vi har snakket om det tidligere, at det er så vigtigt, fordi hvis man arbejder videre på noget, der er mangelfuldt, så bliver det andet formentlig også mangelfuldt. Så det er vigtigt, det er så vigtigt både for, at testerne kan planlægge deres målsætninger, skedulere deres arbejde, selvfølgelig også identificere, hvad er det, der skal testes, altså de her test conditions, og også få designet testcasene og skeduleret, hvordan og hvorledes skal vores testeksekvering se ud. Samtidig kan testeren give rigtig god feedback tilbage i at være med til at evaluate specification and requirements, altså hele review-delen, dialogen omkring krav og accept-kriterier, sådan som med spørgsmål og viden osv., være sikker på, at de er
målbar, at der ikke er de her inkonsistens, mangler osv., og der bliver ligesom den her fælles forståelse for, hvad er det, der faktisk ligger i kravene. Og senere hen, kan man sige, i processen, hvor business analyst har sit solution evaluation i sin proces, jamen det kan spejles over i det arbejde, der bliver lavet i testprocessen, i testimplementering, testeksekvering og test completion. Der er forretningen, siger jeg også bare forretningen, en meget vigtig samarbejdspartner. Både selvfølgelig for at review testcasene, help to clarify issues, altså hvis der er den mindste bekymring om et eller andet, eller man har nogle spørgsmål, jamen så er det vigtigt, at forretningen også er tæt på til at få det afklaret igen, så vi imødegår og skulle lave for mange antagelser. Typisk er det også forretningen, der kan hjælpe og assistere med i forhold til testdata og få dem oprettet og defineret. Kan også assistere i forhold til test implementation, altså hele det her til at sikre, alt er på plads til, når vi skal lave testgennemførslen. Altså er de her ting på plads for at lave den gode plan, test execution schedule, og selvfølgelig også at være en del af at gennemføre testcasene i accept-testen. Så kan undervejs vi også få rigtig stor hjælp af forretningsrepræsentanten, PO'en, business analyst, hvad vi kalder den person, eller den rolle, i at sige, jamen når vi sidder og tester, og der opstår nogle, vi får for eksempel en afvigelse, der er et eller andet, hvor er forventet resultat, det er ikke, stemmer ikke overens med det aktuelle resultat, og vi skal derfor lave en defektrapport, eller en fejlrapport, hvad man kalder det. Der kan det også være rigtig godt at have forretningen med indover, så man er sikker på, i hvert fald også i de kritiske cases, eller der hvor det også er meget vigtigt, at har man forstået situationen, og har man for eksempel sat den rigtige severity på, sådan så at det er jo rigtig beskrevet, og det er rigtig eskaleret i forhold til at sende det videre til fejlrettelse. Og også gerne assistere i test completion activities, altså helt til sidst i testafslutningen, og være med til ligesom at summe op, hvordan og hvorledes gik det, kigge på læringspunkter, hvad var det, vi skal gøre bedre til næste gang, og ligesom sige, okay, hvordan og hvorledes løfter vi det, få det skrevet ned, og selvfølgelig også kigge på, hvad er det for nogle slutkriterier, vi har, hvad er det, vi har sagt, der skulle opnås, før at vi kan ligesom sige, nu kan vi lukke accept-testen af. Er de opnået? Hvis de ikke er opnået, hvad er det så, der er udestående? Er det kritiske ting, vi slet ikke har rørt ved endnu? Er det nogle åbne, kritiske fejlrapporter for eksempel? Jamen så er det vigtigt også at snakke med forretningen og sige, hvad for en betydning har det? Hvad for en konklusion vil vi lave? Og hvad for en anbefaling vil vi give videre, når vi laver vores testafslutningsrapport, og rent faktisk giver det videre til beslutningstagerne, om vi tænker, ja, vi kan godt gå videre i produktionen, eller vi kan gå videre, men kun måske med noget af det, eller vi anbefaler simpelthen ikke at gå i produktion, på grund af at så have fakta legnet op, og hvilke konsekvenser det vil kunne have, hvis det er, man beslutter det alligevel. Så man med åben, kan man sige med fakta og åben transparent, kan tage den gode beslutning. Og det er nok også det vil jeg bare lige kommentere, det er nok også lidt det, der er, altså nogle gange man ikke får rapporteret hele vejen på alle tingene. Tilstrækkeligt i hvert fald. I det sprog, som forretningen forstår. Fordi jamen, vi har kørt 200 test cases, men virker det, eller virker det ikke? Altså sådan, kan vi gå i produktion?
Og hvad er det for nogle forretningsområder, man har testet? Hvad er det for nogle risici, man har... har man fået risikoprioriteret igen tilbage til de krav? Altså en ting, at man har kravene, jamen har man lavet en risiko, eller har man bare arbejdet risikobaseret, Ja. Når man sagt, jeg har testet de vigtigste, jamen siger hvem? Altså har du et eller andet sted noteret det? Og det er egentlig det synes jeg nogle gange, at det bør være den verden, vi kommer fra, test. Altså som er struktureret, som er nedskrevet, og ikke bare sådan, vi arbejder risikobaseret. Nej, prøv at høre her. Det bør være en faktabaseret, nu bliver der husk altid mavefornemmelsen, ja, netop, men mavefornemmelsen skal jo være baseret på fakta, så siger fordi, at jeg ved, at de ved jo ikke alt selvfølgelig, men at man ligesom har datagrundlag til at sige, hvad for en risici, hvad for en testdækning, hvad for en kravdækning osv., hvor mange defects, og hvad for nogle defects, kombineret med tillid selvfølgelig. Altså, så man har alle parametrene, og ikke bare, vi havde et projekt hvor en projektleder, uden, kan man sige, det var vores testmand, jeg er ikke helt glad for, men projektlederen rapporterede på, at på en release, fordi der var færre fejl, så var det bedre kvalitet end sidste release. Problemet var, at man havde ikke testet, fordi der havde været blokkere på, så man havde ikke testet lige så meget i den nye release. Ja, så er det jo klart, der er færre fejl. Ja. Og det er altså nogle gange på niveau 0, der sker nogle ting, ikke? Jo, der er data meget taknemmelige, ikke? Nogle gange. ja, fordi der er færre fejl jo. Så sidder styregruppen og klapper i hænderne, så kører vi. Ja, det var vores testmand, jeg er ikke helt tilfreds med, at det var den måde, det kørte på, men det blev så også lavet om. Men det er bare et eksempel, ikke? At det er sådan noget, der sker ude i det danske land. Helt sikkert. Og tak for input. Og ja, jeg har lige 2 ting til det. Husk mavefornemmelsen. Ja, det er jeg fuldstændig enig i. Det er også derfor, at jeg synes, det er så vigtigt med det her samarbejde. Lad os lige tage i teamet. Hvad siger mavefornemmelsen? Hvad siger forretningen i forhold til de udstående områder, der er? Fordi nogle gange, så man skal også passe på, at man er ikke i en tendens til, at man bare vil bremse en release, bare fordi der er et eller andet, der ikke virker. Nu må vi lige se det i sådan det overordnede perspektiv. Hvordan kan det ramme os? Kan vi håndtere det? Er der en workaround? Kan vi lige sætte en ekstra person ind? Og så videre, fordi det er vigtigt for os at komme i luften. Det kan være, at der er en anden leverance, der rent faktisk står og venter på os. Og det er også derfor, man må rapportere ind det bedste, man kan, ud fra selvfølgelig sine fakta, lægge sin mavefornemmelse ned. Men så er der altså også nogle andre, der har sådan mere det strategiske view på, hvorfor er det vigtigt for eksempel, at vi går i luften. Det er den ene ting. Den anden ting er, hvis vi vælger at køre videre med mangelfulde krav eller ingen krav og tror, fordi det har jeg også set, så er det meget, meget vigtigt, at vi laver vores fejlrapporter. Den skal vi have styr på. Men det bliver bare svært, og en konsekvens vil altid være, at så er det svært for os at rapportere, for eksempel, hvornår bliver vi færdige, eller har vi dækket det, vi skulle. Altså, så bliver det mere sådan, når tiden er gået, så kan vi sige, hvordan ser status ud i forhold til de her fejlrapporter. Så man mister fuldstændig overblik og styring, hvis man vælger at gå med de her mangelfulde eller ingen krav. Yes. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge jer igen. Hvordan arbejder Business Analyst sammen med tester hos jer? Og husk, I behøver ikke, at hvis vi ikke har en Business Analyst, så læg nogle andre ned i. Det kunne være forretningsrepræsentant, bare sådan tænk forretning generelt. Vi er en og samme person. Ja. Samme person. Ja, og sådan er det måske også tit, når vi snakker accept-test, at så bliver det den for forretningen, der rent faktisk har både kompetencen forretningsmæssigt med til at samle krav, og rent faktisk også den, der har kompetencen med at lave test cases. Ja. Under refinement, så jeg skriver lige lidt op her, samme person.
Refinement. Tæt samarbejde. Jeg kan hjælpe dig med at læse op. QA mødes med UX og PO og forbereder refinement, så det er lidt det samme. Ja. Så er der en, der siger, at jeg synes ofte, at testeren glemmer at blive involveret, som om de ikke mener, det er nødvendigt. Og det er måske, altså, så laver forretningen nogle krav, og så kommer vi på med test til sidst. Og så kan vi kigge på de krav og så sige, ja, men er de i forhold til et Vestmodellen for eksempel, eller er de egentlig testbare og så videre, ikke? Og det havde måske været smart at gøre det tidligt. Yes. Så er der samme team/afdeling. Yes. Kan du nævne fordele og ulemper ved, at BA og tester er en og samme person? Aha. Ja. Jeg vil sige, en fordel kunne være, altså vi har jo rigtig mange BA'er på kursus hos os, så hvis man har kompetencerne til rent faktisk, og også varetage alt det med den tidlige test, statustest, udarbejde testcases, testteknikker og så videre, og selve planlægningen og så videre, så synes jeg, det kan være en fin fordel. En af ulemperne, ja, hvad kan vi sige der? Det kunne måske være, at hvis man både har den, der skal teste det, men også stå på mål for, at det er dækket, og tiden ligesom er nået, så kan der måske være et eller andet der, noget, ja, det ved jeg ikke, interessekonflikt, det ved jeg ikke. Mads, har du noget? Ja, det har jeg. Jeg tror, at det er jo nok sådan, den ene del af det, det er jo selvfølgelig kompetencerne. Altså, hvor meget kan man dække kompetencemæssigt? Altså, kan man være generalist eller specialist? Altså, sådan, i forhold til det dilemma, der er med T-profiler, man skal kunne både sin specialistviden og noget af andres. Ja. Det tror jeg, det er den ene ting. Den anden del af det, det er jo lidt det der med armslængde, at man ligesom at man har nogen, der er forretningsrepræsentanterne, og så har man nogen, der tester det. Altså som du siger, at man er uafhængig. Altså uafhængighedsprincippet, hvor langt man er væk fra. Altså lidt ligesom udviklerne tester sin egen kode. Ja, men måske skal der nogle andre til at teste udviklerens kode. Så lidt den samme, at man har forskellige kasketter, og dermed også forskellige vinkler på tingene. Ja. Så det tror jeg bare, altså, det tror jeg meget, hvis man er dyb inde i domæneviden og så videre, ja, det kan jo sagtens lade sig gøre begge dele, og det afhænger nok også af størrelse, kompleksitet og mængde af arbejdsopgaver, altså om man kan være en og samme person. Ja, enig. Og så vil jeg også sige, også risikograden, altså hvis vi har meget kritiske projekter og produkter, så kan det være rigtig, rigtig vigtigt, og måske, som du også siger med testeruafhængigheden, at vi har flere øjne på. Jo mindre, kan man sige, kritisk det er, jamen så tænker jeg, så kan det fungere fint at være den samme person, hvis det kan. Det skal man jo også estimere, det er derfor planlægning er så vigtig. Hvad ligger der i rollen? Jeg ser altså også indimellem, at man forstår heller ikke, hvad rollen er. Man har bare fået tildelt en rolle. Nå, men du er det bare lige tester, er det ikke bare noget, du gør til sidst? Som jeg også siger, tester involveres ikke tidligt. Så hvis man får, du skal bare tage begge roller. Det er det samme diskussion med, kan man være testmanager og tester på samme tid? Ja, nogle gange kan man da sagtens i mindre projekter. Større projekter? Nej, det mener jeg ikke, man kan, hvis det er et stort projekt. Så er der simpelthen ikke, jamen man kan ikke udfylde begge roller tilstrækkeligt nok. Ja, og det er jo lidt, altså det er jo lidt sådan, altså vi kan da også bare, altså testeren kan da også, udvikleren kan da også bare være tester og og BA'er. Og altså sådan, når man kan du kode noget automatisering, jamen, så kan du også kode produktet. Altså, det er jo sådan lidt, hvor langt ud vil man gå, ikke? Altså sådan, nu karikerer det måske lidt, men altså, det er jo nogle gange lidt den, altså, når man, der bliver, i nogle organisationer, så bliver test bare noget, man lige kører ned i et hjørne. Ja.
Men altså, jeg sagde til en kunde her forleden, så sagde jeg, prøv at høre, I kan da bare lade være med at teste. I kan da bare, fordi at det var bare, de testede, og så kom der nogle fejl, og så rettede de fejlene. Det var fint nok. Der var ikke noget. Nå, okay. Men hvorfor tester I så overhovedet? Hvorfor er det så ikke bare kørt ud i produktion, og så retter de fejl, der er? Altså, jeg vil sige, jeg tror ikke, det er den mest effektive måde at arbejde på. Ej, men det mener han heller ikke. Så lad os teste lidt, okay? Hvem siger så, at I tester lidt? Er det nok? Er det rigtige sweet spot? Eller er det måske lige at få en lidt mere modenhed og finde det rigtige sweet spot? Fordi nu har vi, altså, jeg siger ikke, man skal teste alt eller noget som helst. Jeg siger bare, at nogle gange skal man også lidt i den der yderlighed i dialogen for at sige, I kan bare lade være med at teste. Vi tester alt for meget eller for lidt. Jamen, hvem definerer det? Hvis ikke I har en risiko, for eksempel, betragtning på det. Og en dialog med forretningen. Og det kan man jo have svært ved at have, hvis ikke, altså... Og det er jo også der, hvor man skal begynde, altså der er jo alle mulige poppede begreber med shift left og alt sådan nogle ting, men det er jo at få defineret nogle ting. Altså der er en, der skriver her, at de har udfordring med, at deres PO ikke mener, at testeren skal med i refinement review tidligt. Nej, men altså, det er fair nok, men det er jo nogle gange lidt at stille de dumme spørgsmål. Ja. Og sige, hvad med det? Hvad med det? Jamen skal den kunne det? Skal den ikke kunne det? Ja. Jamen, det finder vi bare ud af. Okay, men hvad gør udvikleren så, hvis de bare vil der? Så er det bare udvikleren, der finder ud af det, eller hvad? Ja, så det er tilbage til antagelserne, ikke? Så må man gøre det bedste, man kan, ikke? Ja. Ja. Jeg plejer bare sådan lige indskud. Jeg plejer nogle gange at bruge rabatkoder på en webshop som eksempel. For det kan alle forstå. Vi skal have lavet nogle rabatkoder. Forretningen siger, nu skal vi have rabatkoder på hjemmesiden. Ja. Okay. Skal man kunne bruge 2 rabatkoder? Skal man kunne give mere end 100%? Skal der være datobegrænsning på? Skal det være produktbegrænsninger? Og så videre. Og så kan man sige, at udvikleren kan da godt tænke på nogle af tingene, men de scenarier skal jo specificeres ret specifikt. Fordi rabatkode, hvad tænker du om rabatkoder, og hvad tænker jeg om rabatkoder? Og der er jo masser af eksempler under det, og det kan alle jo forstå. Og det er jo lidt det der med, altså de der one-liners krav, manglende krav, at det, det kan man jo bare tage, når kompleksiteten så er endnu højere. Ja, helt sikkert. Jeg synes, man skal kigge på sin risikoprofil, og så planlægge ud for det. Og nogle gange så er det fint, at vi ikke er så mange, og vi overlapper. Og nogle gange så har vi simpelthen brug for nogle specifikke roller, for at vi ikke ender i et eller andet til sidst, som vi helst ikke vil ende i med dårlig kvalitet osv. Jeg vil også sige, at vi har jo også mange gange, der kommer faktisk flere og flere PO'er, afdelingsledere, systemansvarlige på vores kurser, og certificere sig, fordi at de vil gerne have en større viden. De ved jo godt, hvad det betyder at have dårlig kvalitet, eller det modsatte. Så, og nogle gange så er feedbacken i hvert fald også, hold da op. Jeg vidste ikke, at test var så stort et område, og jeg vidste ikke, man kunne gå så tidligt i gang. Altså, så nogle gange er det også, fordi man ved det faktisk ikke. Det er mangel af viden, når man ikke tror, at testerne skal være med tidligt og kan give værdi. Mange tak for alle jeres input, også for dig, Mads. Jeg tror, jeg går videre, sådan så vi er sikre på, at vi holder tiden. Ja, vi har 7 minutter. Ja, det er fint. Hvad kan man gøre for at understøtte et godt samarbejde? Og jeg vil våge at påstå, at man kan ikke bare tage det for givet. Altså, det er ikke... Nogle gange så går det bare fantastisk. Og nu tænker jeg måske også, hvis man bliver sat sammen til et nyt projekt. Men nogle gange, så falder man godt i hak. Andre gange, jamen så kan det altså virkelig være oparbejdet med det her med at kommunikere og samarbejde. Og specielt også i nogle af udfordringerne i accept-testen. Og tænk, en accept-test kan jo godt, hvis det er på et stort projekt, kan det godt indeholde rigtig mange forskellige roller. Som hver har sin egen rolle, hver har sit eget blik på projektet, hver har sine egne kompetencer. Og rent faktisk få de her mennesker til at arbejde sammen og forstå hinanden osv., det kræver nogle social skills. Soft skills kan man også kalde det, personlige kompetencer, whatever. Kært barn har mange navne.
Men de er altså vigtige i forhold til alle de ting, som vi snakkede om, at vi skal have lavet. Blandt andet det her med at kunne samle krav og forventninger. Hvis man er en tester, der skal hjælpe for eksempel forretningen med at samle krav og forventninger, så er det vigtigt, at man besidder nogle af de her social skills til at kunne hjælpe, til at kunne lytte, til at kunne guide, til at kommunikere i forretningens sprog, ikke for nørdet osv., sådan så folk står af, men måske ikke tør sige, de forstår jeg ikke lige det der, du sagde, ekvivalenspartitionering, hvad mente du med det? Altså, at man bruger for mange faglige udtryk, så bliver folk utrygge, og så har de svært ved at levere. Så det er simpelthen vigtigt at besidde dem, og det er selvfølgelig alle, der skal tænke over det, sådan så vi får et effektivt samarbejde mellem alle interessenterne. Så det er en god investering også at sikre en god teamånd på tværs. Altså, det kunne være, når man starter op, lav sådan et get to know each other, fordi så kan vi både lave noget socialt, lad os sige, vi spiller et eller andet bold, eller vi laver et eller andet spil, eller et eller andet, og samtidig så får vi også lige sat ord på, hvem er du, hvem er jeg, hvad for en rolle har jeg, hvad for en rolle har du, så har vi altså en større, hvad kan man sige, forståelse for hinanden og respekt for hinanden. Jeg har siddet på projekter, hvor folk de peger lidt fingre i hinanden, og vi ved ikke, hvad de sidder og laver derovre, og sådan lidt klikedannelse. Og det er ikke godt for samarbejdet. Det er ikke godt for kvaliteten heller, og det er altså ikke særlig rart at være i heller. Så for at skabe et åbent og respektfuldt miljø, hvor man også kan udtrykke sin bekymring. Fordi det der med, at sådan, man føler, at man brokker sig, nu sagde jeg et eller andet. Ja, men en bekymring kan rent faktisk være et eller andet, vi ikke har tænkt på. Så lad os skabe plads til, at man kan sige, hey, jeg har det lidt dårligt det her, eller mangler vi ikke det her, eller whatever. Eller komme med den gode idé. Har man det godt, så er man også mere kreativ. Så for alle kender visionen, det er jo vigtigt. Hvad er det, vi løfter her for forretningen? Hvorfor er vi her en del af det, som der er af strategi og vision for forretningen? Hvad er det for nogle fælles mål, vi arbejder efter? Og hvad for nogle steps er der til at komme derhen? Og hvor passer vi hver især med vores kompetencer og med vores samarbejde? Og så selvfølgelig løs problemer og konflikter, inden de bliver alt for grimme, og det bliver svært i forhold til at gøre det med konstruktiv kommunikation. Jeg har lige en kommentar. Jeg synes, det er rigtig godt det der med, at man kan sige, en ting er, at man kommunikerer alle de her hårde ting som mål, og det er det her, vi skal, og hvad er det forventningerne er på sådan en, for eksempel hvis man skal køre en accept-test, hvor man har nogle brugere inde og så videre. Jeg vil bare sige helt lavpraktisk, altså det her med social skills og sådan, nogle af vores testmanager, som jeg synes lykkes med det her rigtig godt, det er dem, der gør, surprise, køber en kæmpe bøtte slik, indtil nu skal vi køre accept-test de næste 3 dage, som bruger noget tid på at købe nogle små ting i en 10'er-butik for 50 kroner, og laver konkurrencer og laver nogle forskellige, så der bliver sådan lidt en teamfølelse i det der, altså arrangeret get to know each other, et eller andet, altså, men laver på eventet, og det er ikke fordi, det behøver at være sådan helt buckhunt, nu kører vi bare derudad og høj musik. Det er slet ikke det, men alligevel bruger nogle sådan helt lavpraktiske ting, som alle synes er sjovt. Lad os lige prøve at se, hvem der finder den næste fejl, eller den, der finder den, altså et eller andet. Det synes jeg bare, at det nogle gange er dem, der lykkes bedst, når jeg ser på vores testmanager. Fagligheden, hak ved det, og ISTQB og alle de der ting, det skal man selvfølgelig vide, men når man pakker det ind i nogle af de menneskelige ting, synes jeg bare er mega fedt. Jamen, jeg er helt enig. De menneskelige ting, både det med at lytte og så videre, men også lave et eller andet, hvor at vi får en god fælles oplevelse om små ting. Yes. Målet, i hvert fald i forhold til det, jeg havde. Jeg håber, at I føler, at I har både fået vidensdel lidt, at vi er kommet lidt omkring, men I også kender vigtigheden af gode krav som fundamentet for accept-test. Hvordan man skaber tidlig forventning, altså hvor vigtige de her accept-kriterier er, og også tænker på det gode samarbejde, for det har en kæmpe indvirkning også på den måde, vi arbejder, og det vi får ud af det, vores arbejdsprodukter. Yes, så tak, og over til dig, Mads.
Ja, jeg tager lige det sidste minut her, og lige tager, kan man sige, hvad så nu? Jeg tror at prøve nogle af de ting af, som vi har snakket om i dag, hvis I har skrevet nogle konkrete ting, som hjælper jeres projekt, så altså sådan, hvorfor gør vi egentlig ikke lige det her, eller det var en god idé. Så prøv det af, altså tag det næste gang, og så skriv det på jeres log. Næste gang vi skal planlægge en accept-test, så kører vi slik. Det var det vigtigste punkt for i dag. Eller tænk på, hvordan kan vi få defineret kravene lidt bedre, eller og så videre, og så videre. Det må være individuelt, hvad man lige tænker. Så er der lige lidt reklame her. Så vi kører accept-test, og det er Maja, der underviser i det i STQB, hvis man vil have den her certificering. Men der bliver jo også en mulighed for over 2 dage at diskutere emnet lidt mere i dybden, men også hvis man vil have den her certificering. Vi sender en mail ud med selvfølgelig hele det her materiale, og der får I også en rabatkode på 15% på det første kursus her i oktober, hvis man er interesseret i det. Vi kan også komme ud og hjælpe, hvis der er noget, man vil have en dialog om. Så svar på mailen og sige, hey, det her det er faktisk noget af det, vi har udfordring med. Måske kan vi tage en dialog med min ledelse omkring det. Så kommer vi gerne ud og kommer med nogen, altså kan man sige, det kan jo være at holde en afart af det her webinar eller et møde. Så det synes jeg også, det vil jeg også bare lige sige opfordring. Og så lige den reklame for vores AI i forhold til, hvordan vi har gjort det. Så er der DSDB-konference, som jeg tror mange kender her på webinaret, som er den største testkonference, som kører her 30. oktober. Og det er jo den danske afdeling af ISTQB. Og der holder vi faktisk et indlæg, hvor vi fortæller lige præcis om den case, hvordan vi har taget nogle krav, og så lavet testcases på baggrund af. Så det var også bare lige til den. Ja, så er tiden gået. Så håber vi, at I har fået noget ud af det, og at det var fint, at vi fandt et niveau, hvor at vi tog lidt afstikker, og I fik lidt ud af det konkret alligevel, og kom lidt rundt om emnet. Så det var det. I får et evalueringsskema. Det ved jeg faktisk ikke, om I gør. Det spørger jeg lige. Det finder jeg ud af. Det kommer i mailen, hvis I gør. Og hvis I har noget feedback, så må I også bare gerne skrive det og svare på mailen og skrive det, fordi så vil vi gerne have det. Var det for meget, at skulle jeg have tid stille, og så bare lade mig snakke? Vil I have mere involvering? Var det for kort tid, for lang tid? Kom med den feedback, det vil vi altid gerne have, uagtet om der kommer et evalueringsskema ud. Vi er ikke så interesserede i, om vi får 3, 4 eller 5 som en score, eller 2 eller 1, men mere, hvis vi kan få noget feedback til noget konkret, vi kan gøre bedre, så det synes jeg er altid fedt at få. Jeg er helt enig. Yes. Tak for i dag. Tak til alle. God dag.